Hej og velkommen til en rigtig blæsende dag her ved dejlige danske Skjern Å. Jeg er simpelthen taget ud i dag for at prøve at se, om jeg kan fange en enkelt laks eller to. Og som I ser bag ved mig, så blæser det bare helt ekstremt meget. Men det stopper mig ikke. Jeg skal prøve at fange en laks i dag. Vi var ude her for en lille uges tid siden, hvor jeg fik min PR i laks, som var på 103 cm. Den film den kan I se, hvis I klikker heroppe. Og derudover, så har jeg egentlig bare tænkt på laks lige siden. Og jeg kom egentlig også sådan til at tænke på, dengang jeg startede med at fiske laks, der var der rigtig mange spørgsmål, eller ting, jeg var i tvivl om. Og der manglede egentlig lidt sådan en begynder tips og tricks video. Så jeg vil prøve at tage jer med på den her lille laksetur her. Jeg vil gå igennem nogle grundlæggende tips og tricks. Jeg vil gå igennem nogle grej. Så jeg håber selvfølgelig, I vil se med. Jeg håber, vi får en laks. Og så er det ellers bare at komme i gang. Når det er, vi snakker de her begyndertips, så det helt første konkrete tips, det kan virke rigtig simpelt for dem, som har været inde i gamet i rigtig mange år, men for en nybegynder, der kan det måske godt være lidt svært, og det er det her med at komme ned i dybden. Det er egentlig, lyder det til, rigtig, rigtig simpelt, men laksen den står altså som ofte helt nede over bunden, hvor den står enten i strømlæge og putter sig, og det er altså der, hvor at vi gerne skulle have, i hvert fald når vi fisker med spinner, så skal vi gerne have spinneren derned. Og det er egentlig også derfor, jeg går med en relativt tung spinner i dag. Det her det er en FC-spinner i 20 gram, og det er så upstream-modellen. Så den er simpelthen lavet til at kaste op imod strømmen. Du kan se, strømmen kommer derfra og går den her vej ned her. Den er lavet til at kaste op imod strømmen, og så egentlig bare synke ned, og så sætte i gang. Så det vil altså sige, at jeg bare kaster lige derhen, hvor jeg tænker, at laksen nu vil stå. Så lader jeg den synke. I en 4-5 sekunder, indtil jeg ved, at nu er den ved bunden, så sætter jeg den lige i gang. Og så prøver jeg egentlig at holde det her tempo, hvor at jeg kan mærke, at spinneren går lige over bunden. Og den måde, jeg kan mærke det på, det er altså nogle gange, så dasker den altså lige til bunden dernede, så kan man lige mærke, at spinneren den stopper med at spinde rundt, men så kommer den lynhurtigt i gang igen. Så det er ikke noget, der generer fiskeriet. Tværtimod, så er det altså bare super vigtigt det her med, at man ved, at spinneren den er dernede. Så simpelthen få kastet op. Nu står vi jo sådan og fisker et sving her, så der vil laksen typisk stå herover, hvor i udgangen af svinget. Så jeg kaster altså op og får afsøgt hele svinget her, og man kan nærmest se strømrenderne nede i vandet, hvor laksen den vil stå. Så det handler egentlig bare om at få dem fisket rigtig godt af. Og simpelthen hele tiden holde det her tempo, hvor at spinneren den lige flyder lidt, eller svømmer, roterer. Den bliver trukket lidt hurtigere ind end selve strømmen, så spinderbladet det altså roterer hele tiden. Men det er altså det første tips, og det er super, super vigtigt. Kom ned til, hvor laksen den står. Lad spinneren synke. Den kan næsten kun synke for lang tid. Og så sæt den i gang. Mærk bladet rotere, og så bare før den hele vejen ind til egen brink her igen. Og når man så fisker opstrøms, ligesom jeg gør her, når spinneren den så kommer herned omkring, hvor den er en 10 meter ude foran mig, så begynder den lige så svinge stille og svinge ud. Og der holder jeg altså lige spinneren hernede, inden jeg løfter den op. Fordi ofte så kan laksen altså også stå hernede, men den kan også fylde med ind, specielt sidst på sæsonen, og det er altså ofte der, at den hugger også. En måde, man kan få spinneren til at synke ned, og være sikker på, at den er sunket ned, det er det her med, at her ved Skjern Å for eksempel, der må man kun gå nedstrøms og fisk. Du må gerne kaste opstrøms, men du må kun gå nedstrøms. Så det man eventuelt kan gøre, det er simpelthen at kaste ud, lade spinneren ramme vandet, og så gå et par skridt nedstrøms. Ind til det næste sted her, hvor man synes, at her er det sgu godt at stå. Slå bøjlen over igen, få samlet linen op her, og så sæt spinneren i gang. På den måde så fisker du hele tiden aktivt nedad, og har hele tiden den her rotation. Fordi der er ikke noget mere irriterende for dem, der går og fisker her, hvis der er en, der bare står stille på det samme sted hele tiden. Så den her måde, det er altså en god måde til ligesom at være aktiv i sit fiskeri, komme over noget vand, og hele tiden altså have rotation i fiskeriet, så der er nye fiskere, der også kan komme til. Så er den der fandme. Ui, den går ned strøms. Ja. Fedt, mand. Jeg stod lige og tænkte, hold kæft, det ser lækkert ud, det spot her. Og så er der altså bare en basse, der byder på her. Fedt. Fedt. Ej, det er en... Ja.
Rigtig fin fisk, mand. Rigtig fin. Jeg vil tro, den er omkring en 85. Ui, den er i hvert fald livlig. Hold nu kæft, mand. Jeg stiller den så bare ned i strømmen nu. Ja. Og så er det bare altid her, at nerverne de bare kommer helt uden på tøjet. Specielt fordi lige hernede, der hvor den faktisk er på vej ned nu, der ligger der altså en god klat grøde. Og den vil jeg rigtig, rigtig gerne holde den så meget som muligt fri fra. Nej, ikke hoppe. Ja så. Nu skal den ikke ned i det der. Kom så, ven. Det er smukt, mand. Den sidder lige i saksen. Jeg skal bare finde et sted, hvor vi kan lande den. Ja, har den. Jeg synes nok lige, det var en lidt for spændende fight, det der. Men om ikke andet, så altså en rigtig fin fisk her. Og den skal jo egentlig bare have friheden igen. Hvis jeg sådan skal snakke en lille smule om det grej, jeg render og bruger her ved åen, så er det egentlig også sådan relativt simpelt. Vi kan lige prøve at gå det igennem sådan ganske hurtigt, hvad man egentlig skal bruge. Først er det vigtigt at sige, at sådan noget som en god beklædning her ved åen, det er altid godt. Fordi typisk så blæser det en hel del, specielt her ved Skjernå, som vi sidder ved nu. Så en god jakke og så et par vaders eller vadestøvler, det er alfa og omega. Også fordi ofte der skal du altså ned til laksen, når du skal lande den. Så der er et par almindelige bukser, så bliver du sgu lidt våd. Ellers så skal du bruge en god stang. Der går jeg med en Space Bindstang her. Det er den, de har lavet, der hedder 15-50 gram, som er en ultra fed stang til det danske, og for den sags skyld også norske laksefiskeri. Jeg går med den her i en 10,5 fod, og grunden til, at jeg ikke går med en 9 fod, det er simpelthen de her 1,5 fod ekstra. Det gør bare, at jeg kan komme ud over med stangen. Altså typisk når jeg står heroppe på brinken og fisker, så er der nogle buske, og så kan jeg altså komme ud over dem og lave nogle kast på langs af åen og få spinneren helt ind til. Og det er altså ikke altid, man kan det ved en 9-fods. Så en 10-fods eller 10,5 der omkring, det er altid at foretrække, synes jeg i hvert fald. Så skal du have et hjul. Her der bruger jeg det er et Pen 80, som også er et rigtig fint hjul, Pen har lavet. Pen 80 2 hedder det faktisk. Og det bruger jeg i et størrelse 4000 her. Og jeg vil nok sige, at man ikke skal meget under et 4000, specielt ikke her i foråret, hvor der altså der er jo potentielt altid chance for en stor fisk herude. Så et 4000 hjul, der har en god, solid bremse, det er altså at foretrække. Fordi at de her fisk her, de trækker altså bare og fighter som, det er helt crazy. Så der skal du have noget solidt grej, der kan stå imod der i hvert fald. Så har jeg en line på. Jeg kører en fletline her. Og nu kommer vi ud af noget, der er sådan lidt religion, om man vil have fletline eller monofilline. Fordi man kan sige, fletline, der kan du mærke åen bedre. Du kan mere mærke forhindringerne, og når du går i bunden, og at du fisker over bunden, og du kan mærke, når du bonger på nogle små sten derude osv. Til gengæld, så mister du nok også sandsynligvis flere fisk på det, fordi at ved fletlinen, der har du ikke nogen strækningseffekt. Den er meget mere kontant, så når fisk de laver de her tunge hovedrusk, som de typisk gør herude, det er jo nogle store fisk, jamen så kan de altså rykke krogen ud. Hvorimod en monofilline, den har lidt mere elasticitet, hedder det, i sig, og den kan give sig en lille smule. Så når fisken kommer med de her hovedrusk her, så har du altså noget, der lige absorberer en lille smule, ligesom en støddæmper. Til gengæld har du lidt mindre føling med en monofilline, end du har en fletline. Derudover så kører jeg et forfang, og der kører jeg omkring en 70 cm monofilline. Det er fluorocarbon det her, og det gør jeg simpelthen af 2 årsager. At fisken den ser sådan noget fluorocarbon her lidt mindre, end den gør, hvis det var en almindelig monofilline. Det ved jeg ikke, hvor stor betydning det har. Og 2, det er simpelthen også, at det beskytter laksen. Hvis at sådan en monofilline her, den knupper op af laksen, der sker ikke den store skade, kontra hvis det nu er en fletline. Der har fletline det altså med at skære lidt mere. Så der kører man altså sådan en slagline eller forfang her,
Jeg kører en 040 i det her fluorocarbon, og det fungerer upåklageligt. For enden, der kører jeg så en spinner, og jeg fisker rigtig meget spind hernede, og der bruger jeg altså typisk de her FC-spinnere. I foråret, der bruger jeg dem med et sølvblad, og når vi kommer over hertil, så bruger jeg med kobber og guldblad, når vi kommer hen i sidst i maj, juni-agtigt. Det er en 20 grams, og jeg fisker typisk opstrøms her, altså når vi kommer lidt længere hen, slut maj, juni og så frem efter, der er det udelukkende opstrøms, jeg fisker. Det er super vigtigt, når man fisker herude i Skjern-Å-systemet, hvor der er nogle regler angående brug af kroge, at man altså følger de regler her. Der skal være en lille krog, og der skal være modhærene, der skal være klippet ned. Og i de her spinnere fra FC-spinner her, som hedder Skjern-Å Special, jamen der er det simpelthen en lille krog, der sidder kontra den lidt større original krog. Det eneste du faktisk skal gøre, det er at klippe modhæren ned, og så spiller det altså. Det er sådan i grove træk mit setup her til de danske lakseåer. Det vil sige Skjern-Å og Storåerne, det kunne også være Gudenåen. Det fungerer skide godt, og jeg har ikke haft nogen problemer med det setup her, tværtimod. Nu er det jo en lidt dyr stang det her, man får også virkelig meget for pengene, men der er selvfølgelig også andre stænger, der kan bruges. Det kunne være en Savage Gear Salmonoid, eller Vestin har lavet en masse, det kunne være V3'eren, eller V4'eren, eller V8'eren for den sags skyld. Alt det her, som jeg bruger, det linker jeg nede i beskrivelsen, og det har vi også inde på vores webshop. Så hvis du står og mangler et laksesæt og gerne vil støtte vores projekt her til at lave endnu flere fiskevideoer til dig, så kan du altså finde det inde på vores webshop. Så ja, jeg håber i hvert fald, det kommer til at spille for dig, og håber du får en kæmpe laks derude.